Hello. This is your Midnight Marauder program. Fucking Skak. I'm on the front of your cover. I'm in Nana Matisse. I will be enhancing your cassettes and CDs with certain facts that you may find beneficial. Certain facts that you might find beneficial. Det er jo konceptet med skakvideoer. Og det her er mit debut som solo-kommentator i skakvideoer. Jeg er ikke fuld, jeg har ikke Rune til at hjælpe mig, så jeg er lidt på røven. Men jeg plejer at stole på, hvad Rune han siger. Han har sagt til mig to ting. A. Man bliver bedre til skak af at lave skakvideoer. Det kan jeg kun give ham ret i. Min rating er steget efter Rune og jeg er begyndt at hakke os ned og spille skak foran kameraet hjemme hos ham. Og to. Man skal bruge chessbase til at analysere spil, man har spillet. Og det er også helt ny i. Det der med at bruge engines og whatnot er helt grøn i. Så konceptet med den her video er, at jeg faktisk har en medkommentator i Fritz, den kære chessbase engine. Og det er pisse fucking irriterende at sidde og kigge på sine games og have Fritz over skulderen, der fortæller en, hvor man kunne have gjort det bedre hele tiden. Og det resulterer i, at der er nogle ting i det her game, jeg overser. Der er nogle ting, mine modstandere overser. Og der er ingen af os, der spiller perfekt, men det er måske meget fint at kigge igennem. Jeg kan afsløre, at jeg fortjener at vinde spillet. Ellers havde jeg ikke valgt det. Men som falsk beskedenhed har jeg alligevel valgt et spil, hvor jeg i slutspillet opfører mig som en amatør. Og det får dybt tragiske konsekvenser, men det får I alt sammen at se senere. Her er spillet. Og jeg spiller mod en spiller, der hedder Kadat, der er rated 1714. Og som følger. I teorien. Yes. Games Pawn, bum bum, best by test, derudaf, Spanish. Helt klassisk. Går til C4 med sin løber. Prøver et lille semiskummelt skummeragtigt trick med et koordineret angreb på F7, hvis han får lov til at advance sin springer herom. Super irriterende trick, som jeg aldrig rigtig har fundet det endegyldige facit på, hvordan man refuter. Nevertheless, jeg gør sådan her. Ideen er, at jeg tror hans bunden her, så han bliver nødt til at gøre noget for at forsvare det. Det vinder mig et træk. Jeg vil dog lige spørge skaknørderne. For sjov skyld. Hvad hvis han... nu laver vi lige en ny variation, hvis man kan det. Ja. Hvad nu hvis han bare går herned? New variation. Hvordan kan jeg så forhindre, at han går herned? Altså, jeg kan rigtig bruge til noget, jeg kan tage hans bunden lige nu. Altså, så bliver man nødt til at gå derop eller sådan et eller andet. Og så bliver der byttet et eller andet. Nej, det ser måske meget. Det ser måske okay. Det ved jeg ikke. I hvert fald en pisse irriterende åbning. Men han går op og dækker hans E4 pawn. Så giver mig mulighed for at udvikle min løber. Gør klar til rokade. Det gør han, det gør jeg. Mere eller mindre standard. Det der træk ser lidt sært ud, umiddelbart. Han har en plan med det, som jeg falder i med begge ben. Som til dels... anyway. Ja, det kan jeg mig ikke så meget om lige pt. Det ser ret svagt ud for mig, det der træk, og det er det måske også. Så jeg laver bare noget standard development med en... gør klar til en finichetto, men går han op og tror der, det havde jeg i og for sig godt luret, og det kunne han selvfølgelig bare gøre. Så kunne jeg bare retreate. Men så går han op og laver den der, som er lidt irriterende, hvor han så tror min springer på C6. Og det er jo den eneste brik, jeg har, der står og dækker min e-pawn. Så jeg flytter min springer. Og han tager den mere eller mindre gratis bunde. Det sjove er, at Fritz siger jo fra start, at hvid har en fordel, så han har en lille fordel, men
her siger den faktisk, at jeg har en fordel på 0,2, på trods af, at han lige har fået en gratis bonus. I don't know why. Beslutter mig for at bytte lidt af heroppe på midten. Stadig fordel til mig. Meget mærkeligt. Står ikke helt ham der frit snart. Jeg har enten endelig lavet min filincetto. Han fortsætter sit pawn advance på siden der. Forsøger at knuse min queensides. Og der laver jeg et forward thrust in the middle. Det skal faktisk lige siges, at det har den foreslået mig at gøre lidt før. Ja, det foreslår den mig allerede at gøre her. Eller trækket før, ikke? I stedet for det der, så foreslår den mig at lave det der. Never mind. Jeg gør det der. Og får byttet lidt af. Det er mere eller mindre stort for. Jeg skal lige huske, hvorfor jeg gør det der. Men det gør jeg. Han beslutter sig også for at bytte af der. Altså han kan jo i for sig tillade, så han har foran materialet. Jeg finder et hyggeligt sted til mine springer derop. Og står og tror den her bunde, som selvfølgelig er dækket af hans dronning, men også angrebet af min dronning. Så han burde nok lige dække den, men det gør han ikke. Men altså han, altså i og for sig er det jo delicious nok for ham at komme til at åbne den her diagonal, men så er det ikke. Han har lidt andre ting, han burde tage sig af. Så den når jeg da bare. Og lige 0,6 fordel her. Fritz han er glad for mig. Det er han et par gange i løbet af gamet, men han er bare ikke inde i rækkefølgen og gør tingene nødvendigvis. Fordi nu bliver jeg nødt til at flytte den her løber igen. Står lige i og for sig lidt bedre end før, ikke? Den har nu også den her diagonal, og den står dækket af springeren og så videre, men jeg fik vundet den der bunde tilbage, jeg er bagud, så nu kan han ikke tillade sig at trade, medmindre han får en positionel fordel ud af det i hvert fald. Jeg rykker min dronning op for at gøre klar til et lille batterilicious enjoyability move nede på min baglinje. Han gør klar til det samme. I stedet for mig, der rykker min dronning op og sætter min tårn bagved, så er han jo selvfølgelig interesseret i at få den herhen, og det er jo selvfølgelig også lidt smartere, hvis man skal ramme deropad. Hvorfor jeg ikke rykker C-tårnet hen, kan jeg ikke helt huske, men jeg har tænkt, at jeg måske godt vil have mulighed for at lave et advance med min bonde her på den her C-file. Han får lov at lave sit batteri. Nu er det sjovt, ikke? Fordi nu siger Fritz, at jeg har en fordel på 1 point, simpelthen. Dronning F5. Nå, men det er da også det, jeg gør. Nå, anyway. Jamen, jeg sidder lige og diskuterer med mig selv og Fritz en gang, men det skal I ikke tage af. Jeg gør for en faktisk det, som Fritz anbefaler her. Og det er selvfølgelig for fortsat at få lov at, eller at kunne dække min springer her, og men få den ud af det pinde, som eller få min springer, ja, I ved hvad jeg fucking mener. Hvis min dronning stadig havde stået der, så kan jeg ikke flytte min fucking springer ud af pinnet, så specificerer vi ikke for meget hvad det handler om. Det her synes Fritz er et sygt lame træk. Han gør det vel for, at han kan få lov til at thruste op her og true min dronning, og det er jo et træk, han på et eller andet tidspunkt skal tage for at gøre lidt plads til sin konge og ligesom sikre sin baglinje, men i og med, at jeg den eneste løber, jeg har tilbage er Dark Square, så skulle han jo nok hellere have været oppe her. Fred være med det. Ja,
Her mister jeg så min fordel. Ideen for mig er at lave et nyt batteri på den D-farve, men med to tårne. Som jeg ser som et sexy move. Han kigger på min spillestil og tænker, det er sgu meget sexy, så han vil også lave sit eget batteri her. Så det efterligner han. Og nu er der en fordel til 2,6 point til mig. Løber G5. Løber G5. Ja, okay. New variation testing. Fint. Introducing Fritz. Han vil have, at jeg skal her, og det er selvfølgelig rent nok. Det ser meget nice ud. Jeg bliver nødt til at hoppe ud af batteriet. Jeg kan ikke lige gennemskue konsekvenserne. Det er ikke en variation, vi kigger nærmere ind på. Ikke desto mindre kan vi konstatere, at Fuckface Fritz har lige fortalt mig, at jeg ikke har spillet optimalt. I stedet for laver jeg et rigtig, rigtig, rigtig dårligt move. Fordi at grunden til, at jeg flyttede min dronning før, var jo, at jeg fik frihed til at rykke mine springer. Så jeg tænker, nu skal den på en eller anden sexet tur. Og den kan jo starte med at tro dronningen. Gudskelov har min modstander heller ikke set det sexet move her, som Fritz foreslår. Som jo ser lidt afsindig ud til at starte med, fordi man tænker, hov, Kevin, du sætter jo din dronning i slag. Men. Jeg kan jo ikke tage den. For hvis jeg tager den, så er fucking game over. Boom. Så det kan jeg selvfølgelig ikke. Så jeg bliver nødt til sådan noget at sætte ting i vejen. Og ofre dronninger og alt muligt shit. Og det her, det er jo bare grimt. Men gudskelov, så så han ikke det. Og det er jo meget nice, når man sidder og efterfølgende kigger på sine games sammen med Fritz, sådan der en gang imellem. Så kan man også se, at man selv er heldig, og modstanderen også dummer sig, når man selv dummer sig. Og den mulighed, den forspiller han, fordi han vil godt her. Han flytter bare sin dronning, og han flytter den hen på en, ja, en super fin diagonal i for sig. Og hvis jeg flytter min tårn, har han en potential checkmate hernede på en backrank, hvis jeg ikke får gjort et eller andet her. Men det gør jeg selvfølgelig. Slut mig at bytte de der tårne af, fordi den der batteritrusel, jeg kan godt se, der lå et eller andet og lurede. Og jeg brydes mig ikke om det. Så nu står vi her. Og mine springer bliver angrebet af både dronningen og løberen. Og det var nok derfor, han tog igen med løberen og ikke kun tårnet. Eller ikke tårnet. Som ville gøre, at han bibeholdt diagonalen her. Så jeg tænker, fint nok. Jeg dækker den bare. Og får samtidig lidt plads til min konge hernede, så at den her igen har lidt frit spillerum, fordi forsvandt den og kom hans dronning ned, så har jeg selvfølgelig en defender heroppe, men vi snakker ude i fremtiden, at jeg er fucking træt af det der back rank shit der. Right, sker der så? Går op her med sin springer. Og det her, det er Fritz rigtig, rigtig glad for. Det skal siges, den fordel jeg havde, den er blevet udlignet nu. Mere eller mindre. Jeg ved ikke, hvor jeg har fucket op. Det er jo noget positionelt, kan man sige. Fritz kan i hvert fald rigtig, rigtig godt lide den springer, han stiller her. Og det er fordi, at den dækker, at jeg kan gå herop med min springer og sige fucking skak. Det kan jeg ikke lige nu, fordi der står en dronning, men det move kommer til at spille en rolle senere i gamet. Jeg går op og siger fucking madame og inviterer til den der skak, som nu ikke længere er helt grotesk, fordi jeg kan bare rykke op. Og nu sker det! Han laver det her move, som i og for sig har lidt logik. Han angriber min løber, der ikke er dækket, og får han lov at komme derned, så kan han tro min dronning, og
Der er noget counterplay, og hvis den får lov at blive stående der, så har han skakmat her og hen og sådan. Han vil have, at der skal ske noget, ikke? Altså, det kan jeg godt forstå, at han er videre. Han har ikke haft sygt meget initiativ siden starten. Men. Fritzemann siger til mig. Her, der skulle du have nakket ham helt hårdt. Fordi det her felt er nu ikke længere dækket. Jeg så godt det her træk, eller jeg overvejede det, men jeg kunne ikke rigtig se, hvad det skulle føre til, fordi at hans konge kan jo rykke væk. Lad os bare se på det. Kan rykke væk, og så kan jeg ligesom rykke herop, og så skal jeg igen. Selvfølgelig fordi, at hans bonde er pinned på grund af dronningen. Men så kan han jo bare rykke væk igen. Så jeg kunne ligesom ikke... Og hvad så herfra, ikke? Hvor skal jeg hen med det her? Og provokerer mig som fritager, så går den nu væk fra at snakke om fordele, og går bare hen og siger Forced mate i 15 træk. Tja, kan du ikke engang se det? Det kan jeg selvfølgelig ikke. Skal jeg tænke mig om, fordi jeg sad og kiggede på det før, og jeg regnede jo mere eller mindre logikken ud. Hvis nu jeg står her, nu er jeg... Og han går tilbage hertil. Nå, det kan ikke passe. Vi starter lige... Ja, okay. Så er jeg lidt slow her, men... jeg skal lige prøve at være lige så klog som Fritz. Og det er ikke for sjov. Så han går herhen. Jeg går herop. Til skærk. Går tilbage. Så tager jeg her. Det er der hele humlen ligger. Det er, jeg så det her og tænkte, hvor skal jeg hen med det her? Men hele humlen ligger i, man laver det her exchange. Som man nemlig resulterer i, man kan lave nogle rigtig fucking sexede moves. Som selvfølgelig er den her til baglinjen. Han kan gå ned og blokke sit tårn og offer det. Det vil han selvfølgelig ikke. Han bliver nødt til at rykke derop. Bang, kommer der en sexy ass folk lige fucking der. Bliver nødt til at rykke ned. Gør det tårn, du er skak. Hvad vil du gøre? Bum, kig på positionen, kig på materialet. Fritz, du kunne have banket Kadat i den her position. Ah, okay, i den her position kunne jeg også. Men det er jo, det er lidt interessant. Og det er jo derfor, at jeg ikke måske er specielt god til skak, når det kommer til stykket. Jeg simpelthen ikke ser de her ting, de her mønstre. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men det er åbenbart en af grundene til, at jeg så laver den her video, for jeg har fortalt. Hvad sker der reelt i gamet? Jeg øger min trussel. Bare rammer mere materiale ned i... I hovedet på hans kingside, og flytter selvfølgelig også løberen, fordi den var troet. Og nu laver min modstander en blunder. Den der enorme fordel, jeg havde før, da han tog det træk der, den er væk nu, fordi at han jo helt åbenlyst bare kan slå her. Og så kan jeg tage igen med enten... Ja, jeg bliver så nødt til at tage igen med min bonde, fordi at den står heroppe og tror. Men det vil ligesom resultere i, at den der hele potent springer, jeg havde stående der på F4, den er game over. Men, gudskelov, så laver min modstander en blunder her. Fordi han så sig blind på det, jeg snakkede om før. Han skal jo fucking ned og... tro min fucking dronning, så han kan komme ned og sige fucking skakmat.
Hørte den lyd, Fritz lavede til hans plan? Nej! Nej! Jeg ved ikke, hvorfor den gjorde. Men kære ven, jeg kan jo bare tage dig for helvede. Det skal dog lige siges her, at Fritz han insisterer jo. Når Fritz han har sat sig noget for, så er han pisselig glad om, jeg kan få et gratis piece eller noget. Han er stadig oppe at lave de her tricks. Det anbefaler han. Nevertheless, jeg tager et easy kill, og er nu står foran materielt, og har meget mere aktivt angreb. Hvad så? Hvad skal der ske? Han retreater med sin dronning her. Jeg ved sgu ikke lige, hvad han vil. Det kan være, at han vil... Ja, det ved jeg ikke. Ned at tage den der og tro den her eller et eller andet. Han burde have gået mere i defense, men hvor fanden kunne han gå hen? Altså, der er stort set ikke andre steder, han kan gå hen. Han bliver sgu næsten nødt der til at gå derhen, for han får et eller andet desperat. Håber om det. Okay, nu Mathis, altså som jeg sagde før, jeg har set det her, jeg er bare ikke klar over, hvad jeg helt skal bruge det til. Så nu prøver jeg at sige skak. Man kan altid sige fucking skak. Så gør han, som jeg havde forestillet mig. Går jeg tilbage, siger fucking skak. Som jeg jo kan, fordi min dronning stadig står der, delicious. Så går han tilbage. Så går jeg ind og siger, hey, fucking skak, mand. Så går han tilbage. Så tænker jeg, det kommer jo ingen vejen med, jeg har overvejet den her variant, der sker jo ikke en fucking skid, mand. Hvad gør jeg? Jeg skal utilize min materiale på en anden måde, og det der irriterer mig, når man sidder og kigger på sådan en position, det er, jeg ved, der er et eller andet, ikke? Altså, fordi med det der materiale overtag, der bare står og peger derned, jeg ved, der er et eller andet, ikke? Så jeg tænker, hvad med at få min dronning derhen? Og så måske prøve på en andet felt af en art. Så kan jeg flytte min springer væk, som så igen kan dække, at jeg kan komme ned eller et eller andet. Jeg er jo stadig foran, og jeg er stadig bedre materiale. Fritag ikke helt enig, fordi nu er den her ikke længere pinned, så nu kan jeg ikke... Nu er den her ikke længere pinned, så jeg kan ikke tillade mig at lave sådan et move der igen, osv. Han prøver at lave lidt plads herovre. Og nu er min idé så, at jeg vil flytte mine springer, så jeg kan få plads til min dronning kan komme ned, og samtidig tror jeg nu hans dronning. Han går tilbage nu på baglinjen, hans dronning har ikke en skid. Ikke en fucking skid. Skal jeg lige tænke mig. Jeg havde en plan med at gå derned. Nu skal I se her. Altså fordi jeg ligger en anden plan. Det er jo det der er vigtigt, ikke, med den der dronning. Nu, jeg kunne ikke huske det rigtigt. Jeg flytter den ikke hen på den der evfarve for nothing. Fordi nu kommer min plan, som jeg heller ikke synes er nogen dårlig plan. Fritz er bare ikke helt enig. Fordi at jeg er også lidt sexy, når det kommer til stykket. Rykker den derop, i stedet for at gå ned her og sige skak med det samme dækket. Og han prøver desperat et eller andet bullshit med hans dronning. Jeg har rigeligt tid. Og der fatter Smatties Eskær, hvad det går ud på. Men de der 3-4 træk ude, der resulterede i en gaffel, der er jeg lidt mere simpel i min tankegang. Men samme, hvad skal man sige, udfald, ikke? Altså, men Fritang giver mig slet ikke credit for det. Altså, herovre, der siger han, skak med i 11, what? Og sådan noget. Og så laver jeg mine sexy moves. Hvor jeg bare tænker, den her, den er jo home fucking safe. Og nu ser jeg, at jeg har en fordel på 5 point. Ja, okay, den er jo så også for the taking, den her nu. Det er selvfølgelig også det, han gør. Det er måske derfor, at Fritz ikke er så glad for mig. Det var der jo selvfølgelig ikke en anden variant. Men det var også fordi jeg gav en fucking dronning tid til at gå derhen. Ikke? Og nu har jeg lige siddet og sagt, at han ikke, dronning ikke laver en skid. Okay, Fritz, dit pikfjæs, mand. Du har ret. Nevertheless, positionen er min. Og dog, hvad skal der ske?
Fordi før der havde jeg en fordel, der tippede mellem 15 og 20 point slash forced skakmat, og nu er jeg nede på 5 point. Hvad vil jeg gøre med det her? Helt ridiculous, ikke? Nu giver jeg ham lov til at smide en masse svag skak. Men jeg tænker, det er okay, fordi at jeg får svært ved at stille ham skakmat med bare min dronning og mine springer, så jeg har det fint nok med, at min kongemark går i angreb. Og her skal det jo lige siges, at der siger Fritz til mig, hey, der fik du et vindue der, som du fuckede op. Men der har set mig blink på en god gammel Mathis Tactics, der hedder King Attack! Fordi jeg kunne selvfølgelig bare have gjort sådan her og sat ham i skak. Og så så han jo tager en proper fight. Det så jeg ikke. Jeg så mig blind på The King Attack. Ja, så står jeg her. Han begynder at pille et par bønder op og sætte mig i skak, og så tænker jeg, nu er det fucking nok, nu bytter vi de her dronninger af. Fordi at vi havde lige mange bønder, nu har du lige fået en over til at nappe en. Og det kan godt tage mig lidt tid at sidde og flitte rundt med mine brækker hernede og sætte skak med dig, hvis du får lov at pille alt det her. Ja, det gider jeg ikke. Så må det være et pawngame, og jeg har en springer. Det gider han ikke. Og så danser vi lidt rundt om grøden her, og jeg siger, nej, kom nu, nej, kom nu. Det gider han ikke. Og jeg synes, det er så pisse frustrerende, det her. Og vi spiller på tid, vi havde et kvarter i alt, og på det her tidspunkt, der har han 40 sekunder tilbage, og på det her tidspunkt, der har jeg 5 minutter tilbage. Og når man flere gange i løbet af gamet har haft en kæmpe vindende fordel, har overset nogle tricks og gør dem samme udfald, men på en mere banal måde, der resulterer i, at man taber lidt materiale i den anden ende og giver noget position væk, så ender man stadig på, nu er jeg 5 point foran, og den skal sikkert og vist drives hjem, men man kan også bare lave en fucking blunder. Det er så det, jeg vælger at gøre. Og det har ikke noget med noget at gøre. Det har ikke noget med Fritz at gøre. Det har ikke noget med det her game at gøre. Det har ikke noget med taktik at gøre. Det er bare straight up fucking dope. Ødelagde mit dag. Ikke desto mindre, så er spillet stadig sjovt. Og selvom Fritz fronter på mig, så synes jeg, at jeg spiller fint. Jeg får foræret en blunder. Men jeg synes stadig, det er okay, og jeg synes, der er nogle interessante aspekter af det, og jeg synes, det er interessant at lege med Fritz. For the record, så er han så elegant at insistere på det her, og jeg kan jo godt se, at det ender i draw, men jeg vil gerne have et draw, for han har rated 200 point over mig, og han har en pound mere end mig. Så jeg siger fair nok. Draw by repetition. Smatties, lyt til Fritz. Øv dig på nogle mere taktiske overblik. Eller jeg ved ikke, om man skal kalde det overblik. Man skal måske bare blive bedre til at se nogle af de der mønstre, ikke? Fordi jeg ser jo det der mønster med at lave den der, altså ligesom bytte en kvalitet af det, ikke? Jeg ser den der ligesom bytte en kvalitet af, sætter ham i skak og vinder hans tårn. Men jeg ser den bare på en markant mere banal måde, end hvor er det Fritz siger, jeg skal gøre det? Ja, her, ikke? Som, og det er unægteligt. Lidt mere. Er det sådan, man gør det? Så nu har jeg fucking allerede glemt det igen. Hvor er det fucking pinligt der. Nu skulle jeg lave et recap af det. Hvorfor ikke gæt de der variationer? Det har vi måske også. Yes. Skak. Skak. Byt. Skak. Gaffel. Bum. Igen, ikke? Altså. Nu snakker vi om... Altså her i den her situation.
Nej, okay, han er skak, så det er selvfølgelig min tur, så jeg kan nå at smide den her Out of Harm's Way. Og det her bliver nødt til at rykke her. Jeg stod lige og tænkte på, at det der var galt med det før, det var jo, at efter det der show, så stod min løber i slag, og det skulle jeg til at sige, at de gør den i for sig også nu, men... Ja, og det skal jo så selvfølgelig sige, at nu er det så her, jeg vil tænke, nu har jeg min fordel og begyndt at sætte mine brikker i sikkerhed, men fritager jo selvfølgelig en mate i 8, som vi for sjov kan se herfra, som måske er logik for nogle af jer. Skak! Skak! Ja, okay, whatever. Der er skak, mand. Men jeg ville så måske have gjort det på en anden måde. Never fucking mind. That was it. Debut. Mathis. Skakvideo. Fritz. And shit. Tak for nu. Fuck den skak.